Tidsskifte. Skiftet fra vinter til sommertid. Eller omvendt. Det burde fjernes. Fordi at det eneste tidspunkt, det blev brugt, det var under 2. verdenskrig og 1. verdenskrig. Hvor det skulle spare strøm til krigen, så man kunne overleve. Du ved. Men så vidt jeg ved, så er der ikke rigtig nogen verdenskrig i gang nu. Og så skal man tro, ja, det er lige meget. De beholder det. Hvorfor ændrer det, hvis det er lige meget? Nej, det er ikke lige meget. Fordi 1, jeg har hørt, at det gør folk mere deprimeret. Og 2, det fucker min søvnrytme op. Fordi lige nu går min morgenrutine sådan, jeg vågner op klokken 4, vurderer, jeg skal gå i seng igen, venter til klokken 5, hvor jeg anerkender, at jeg ikke kan sove mere. Og så begynder jeg at stene YouTube Shorts, indtil jeg skal rent faktisk stå op. Og så ender jeg med at være sygt træt om aftenen. Træls, ikke også? Så min løsning, fjern det. Det er alt, hvad jeg har at sige.